Hej, og velkommen tilbage til noget mere FIFA her, med episode 12, må det være, tror jeg. Ja, lad os sige det, episode 12, det er det i hvert fald nu. ja, vi skal selvfølgelig spille nogle flere kampe, og vi skal spille mod Leyton Orient. Åbenbart ligner lidt Leverkusens logo, synes jeg, men det er nok bare mig, der synes det. Så lad os prøve at se, hvordan det går. Kom så. Jeg gider ikke de der træningsting, det er nu værre. Indlæg. Ej, for pokker man. Ej, et godt indlæg. Hello and welcome to this broadcast of the championship. Well, he's got to 14 goals and still more than a quarter of the season to go. A really productive season. Oh yeah. No, he can feel pleased with the way he's handled himself. He's shown in front of goal. Montoya. Hvorfor synes jeg altid, at de giver mig bolden lige når jeg beder om at skal til at kalde på den? Så det eneste, der ender med, det er bare at sparke den væk, som der. Skud. Nej, en stor gorilla. Og det var så med en hjælpestriker, der ikke kunne finde noget næste gang. Så velkommen til min børn. Rovers trying to get back to winning ways after their draw. An away draw against Ipswich Town. No, I mean, bit unlucky in the 0-0 draw. Forwards had plenty of chances. I think they'll make... Here's the shot! Well, you've got to compliment him for trying, but that's well off target. Det er det samme igen. Jeg kalder på bolden, og så kommer ja, og så skyder den lige før når jeg kalder på den alligevel. Alan, what do you think about his form recently? Been struggling, hasn't he? It's not the kind of form that we've become accustomed to with this lad. I don't know what's going on. Referee. Tom Kenny. Here's the shot. How well reached by the keeper to turn it away. Den kunne godt lige tage at score på, synes jeg. Fik nogle lange afleveringer og angrebsbetinger og lidt andre små ting. Plus, der kan jeg se. Det er sgu da meget godt. Oh, what a volley! Even though it was a header. Oh yeah! Det er godt, jeg har godt nok ikke noget skid med det at gøre, men... Det skal sgu da også betyde, at der er nogle andre end mig, der kan finde at score på det hold. Headshot. Tom Kearney. Hvad fanden er Tom Kearney? Hvad fanden er han spiller henne? Vores venstre centralmæt, som man skal kalde det. En af vores centralmæt, Benny spiller. Så får styr på dem. Styr på dem. Godt, ja. It's been scored by Leonardo Ulloa. It's probably the easiest goal he'll score. The keeper flapped at it and it dropped right at his feet. He slot home. 23 minutes played. 1-0. Thanks, Alan. Så skal han ikke have særlig meget energi i den her kamp. Det ved jeg ikke lige hvorfor. Mystisk. Nu fører vi det mindst 1-0, så har jeg bedre mulighed for at ligge og lege med assist og sådan noget pjat. Exakt, nej. Den er nødt at komme ud, inden jeg når det ned. Så er gul kort til en af dem, åbenbart. Hvad skal jeg fanden? Fanden gør Thank you.
som jeg lige må spare lidt på kræfterne nu, for jeg håber ikke så meget energi i den her kamp, inden matchen. Ref, der var hånd på, mand. Fuld løb. Hvor er det dog, mand? Referee. Here's the goal from elsewhere, Alan McAnally. It's a goal from Leeds United. 38 minutes played. 1-0. Thank you very much, Alan. Kom nu lige, få noget styr på den bold, altså. Cox. Tak. It will be their throw. Rigtig langt indkast for på den. Bad throw. It's a very good interception, though. Det går for langsomt. Skal vi klip til mig. Ah, satans. Nice try, though, Ellers. Godt løb faktisk fra ham. Utrolig godt løb egentlig. Selv jeg ser, om mine spillere laver sådan en løb. Eller mine spillere, ja. Tænk at se, hvem medspillere er. Selv jeg ser, om de laver så gode løb i hvert fald. Godt tak. Morris. Top Kenny. The defender has done very well here. Got his foot in. Referee. Det var det sidste der. Altså man kan sige, det er ikke, jo selvfølgelig jo flere mål, jeg scorer bedre, men jeg vil lige så godt bare også gerne få lavet de der assist, de synes, jeg skal lave i løbet af sæsonen, så ja, det er helt sikkert også give mig bedre, jo flere assist, jeg laver jo. Det er det med rar. Det er sgu en striker, der scorer lavet noget. Det er fejl. Næsten ikke passer noget. Well, they've just started to get a grip on. Det er sgu interessant. Ny spilopbænden. Olsen i stedet for Taylor. Så. De skulle tage at køre Ødegård i stedet for. Ej! Skulle lige have lavet lidt smartere med den der. Hit with a volley here. Kicked out by a player getting in the way of the shot. Han plukker mig, man. Referee. Not through for him to chase, he won't get it though. Altså, ikke andet er altid noget, hvis resten af holdet kan begynde at score fra nu af, altså ja, hvis man siger mere eller mindre, uden jeg blander mig i det. De sætter større chance for, at vi vinder, og derfor også større chance for, at vi er med i oprykningskampen, om vi rykker op, sjovt nok. Det er sjovt nok, det er en oprykningskamp betyder, jo. Olsen. Det er lige ret værd derfra ham. Det er jo, men han vidste, hvad han skulle, da han prøvede det rigtigt, så det er fint nok. Kan du virkelig ikke finde noget bedre at lave, end at løbe oven i hovedet på mig der? Det var jo nok sikkert det mest fornuftige, at bare løbe med bolden en stund. Det er mit job at løbe med bolden, så dumme. Det er kun mig, der må det. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke er kaptajn for holdet. Jeg er den bedste på holdet, jeg er ham, der laver mest på holdet, jeg er ham, der scorer mest, jeg er ham, der er den bedste. Det er jo en diskussion, ja. Chance for the wide man to
make some progress here. That's gone back to him. Ej. Så med træderen vundet, men selvfølgelig ikke engang, det er jo klart. Særlig spildt en masse tid og energi på at løbe hele vejen. Championship fixture coming out for Blackburn Rovers. They'll be facing Sunderland away from home. Yeah, it's got a good feel about it, that one. Look forward to joining you in the gantry for it. And in he goes with the tackle. The away team want to make a change. It's the goalkeepers. Give me ball, man. Please, yellow egg score. Jeg lover, at jeg nok skal lave fail, som jeg tit og ofte gør. Kom så lige, drenge, få styr på det lort. Kom. Nu, hvad laver I? Forbandet er blevet så hele bunden. Smålmanden skal tage en anden trøje på en rød trøje, der minder uhyrelig meget om deres trøje. Jeg har ikke lige kommet den trøje, jeg synes, jeg havde valgt, at han skulle på i hvert fald. Ligesom lukket af deres forsvar, så er der ikke så meget til det. Jeg kunne ikke holde med, hvad laver han, den store gulder. Ja, fuck it. Det var forsøg, jeg skal ikke sige sådan. That's why they say he's a great goalkeeper, this fella. Yeah, that's why they say he's a great goalkeeper. Hold, jeg skal efter på en gang med at spille. Skal du op med at sidde og kommentere på alle andre meget hele tiden? Hvad laver du? Store bøs, altså. Ej, nu holder du fandme. Først så falder du og smider bolden væk, og så prøver du at lave en takling, så rammer du engang hverken bold eller mand. Ingenting kan du finde ud af at lave fornuftige ting, altså. Hey, offside. Seks målmand, få en anden trøje på. Godt være kampen ved at være slut, men det fungerer. Holder altså ikke. Det gør det simpelthen ikke. Kom så lige, drenge. That passing is top class. Hvad fanden var det til? Helt præcis, hvem var det, der skulle nå den der bold der? Jeg kan pludselig sparke bolden afsted, når jeg er i gang med at lave alt muligt andet mærkeligt. Jeg er bare i gang med at fejre, at vi vinder, ja. Skal du ikke bare skubbe bolden væk? What a goalkeeper! Er deres målmand med op? Ja, det er han, så han står i boksen derinde, når man har været 17, tror du. Godt, hvad? Så kom nu bare ud til mig. Nej! Store mongol! Forbandet spade, altså. Havde han nu givet mig bolden, det var bare været skud derfra, jo. Altså, for helvede, mand. For helvede, en lortekamp, mand. Nå, fuck it. Vi vandt stadig, det er det vigtigste. Selvom jeg nu personligt gerne har set, at det var mig, der scorede, men ja, yeah, you know, the sizzle. Grant Handley er tilbage. Tillykke til ham. Stadig på 6. pladsen. Hey, interessant. Der er ikke nogen, der har smidt point her. Vi har altid spillet 22 kampe her. Så hvis de rigtige smider point endnu en gang, så kan vi komme helt op på 3. pladsen. Nice. Vi skal stå og målscore herinde. Blackburn Rovers.
Målforskel plus 15. Det er vores mål, det er vores mål imod, tror jeg. Modmål, ting. Nå, fuck it, lad os spille en kamp mod Sunderland. Shit, er Sunderland ikke det? De holder lige op for dem. Jo, de ligger nummer 1. Shit. Så skal jeg spille op til mit bedste nu. Nu må jeg tage mig sammen. Lad os se. Nej, jeg er på højre side nu. Hvor pokker der, mand? Ej, målmandsspil. Kom. Ej, hvor pokker der, mand? Det var svært, når det var sådan en stor blå firkant, cirkelt rundt ting, der viste, hvor det var. Jeg var kun lidt offside, dommer, hold op. Det er lige meget. Så prøver jeg alligevel, dommer. Kom så, styr på den. Helt træt. Nej, satans. Det er spild energi. Kom så. Få nu lige styr på den bold. Det er Sunderland, det er toppen af ligaen, vi spiller mod nu. Det er altså... Det er en ren FCK, han har sagt. Det er jo flit Brøndby. Så hold så op med at hive i mig, din store bøs. Altså. Kan du så lade være med det der? Referee. Nå, så bliver han varm. Kom nu, få nu fat på ham. Vi skal ikke tabe til Sunderland. Det, jeg gider ikke se på det. Få nu styr på ham. Ned på ham. Luk ham ned. Luk ham ned. Luk ham ned. Tak det der. Godt for dig. Så løber vi vej med bolden. Det var aldrig for skarpt den der, så jeg ikke kunne nå at følge med bolden selv. Hold da kæft, dommer. Jeg var ikke offside, da jeg løb ned mod den, mand. For helvede, dommer. Ej, hold du kraftedet med, mand. Fanden, en kæmpe bøs her. Kom nu bare med den bold. Det er en ret vigtig kamp, det er så mod tophold. Det er sådan en kamp, han bare gerne vil vinde, bare for at ja, sørge for, at de mister lidt point, og vi får nogle point. Så det kan man sige, en uafgjort er også udmærket. Det er jo tophold for selv, og Blackburn Rovers er ikke ligefrem verdens bedste hold. Ikke der, man ikke sagt, at Sunderland er, men ja. Jeg vil i hvert fald gerne have, at vi vinder kampen om igen, så nu skal de lige vise sig lidt, hvad de kan. Ja, for pokker der, mand. Hvis målmand, hvad var det, jeg sagde sidste kamp om? Nice, næste, nice, næste kamp, Sunderland mod Burnley. Interessant, ligegyldig information. Kom så. Det er helt træt. Nu skal vi få styr på ham. Dræb ham. Kill him. Godt det der. Så kom nu, vi har spillet en halv time snart. Vi har ikke rigtig været, ingen der har været frem til noget ordentligt, så. Kom nu, Tom. Tom, den anden vej. Ja, sådan der, jeg. Så videre op med den, op til min hjælpeangriber. Eller bare smid den væk. Sættes. Det var ikke særlig godt kryds, han lavede der. Ikke stik den en passing til, hvad man skal kalde det. Mærkelige ting. Godt det der. Nah.
Så er det fandme også ved at opbakke nu. Der er bare ingenting, der fungerer. Ham der er min striker, hjælpestriker, han løber bare oven i mig, i stedet for at flytte sig altid. Han synes, at han bliver pludselig siden, så der vi har plads til, at ja, jeg kan spille den over til ham, og så kan jeg spille den tilbage til mig eller andet. I det andet greb, vi lige havde der, prøv at han løber bare lige foran mig hele tiden. Det er chikanerende, at ja, han ikke flytter sig. Det er simpelthen for dumt, at ja, han bare står foran mig en træls skulder. Ej. Hvor dem? Det var en god ting, at bare sparke op til dem. Phil Jones? Det er i hvert fald en Jones, sagde de. Så målmand, tak. Uha. Nej, kom så. Goalkeeper, what a save. Referee! Han går ind i min spiller, der er gang med at løfte knæet alt for højt op. Satans, problemet er, jeg vil godt have bolden med ind i banen, så jeg selv kom ind for at skrue det ene mål, der i hvert fald giver os føringen så far. Det er det der problem, ja, fordi de andre nogle gorillaer, der ikke finder en skid. 0-0 så far, jeg er pisse træt i forhold til alle andre. Arkane er også lidt småtræt. Kom så, drenge. Nice killing, Jørgen player. Kom så. Kom så, drenge. Kom nu. Få nu styr på det shit, altså få bandet af bøsse os. Det er næsten til en. Lad os se, hvor meget de presser os for helvede. Få noget styr på det pisse og kom afsted. De har ingen mand hjemme, så lad os da for helvede få den bold, så jeg kan løbe min vej med den. Jana. Skal vi gætte på, jeg skal ind og stå inde i stolpen og se dum ud? Heppe, det skulle jeg. Oh, why do I even bother? Hvorfor gider jeg overhovedet at spille min tid på at stå hernede? Fordi jeg ved, at den dag, jeg vælger at løbe væk derfra, så ved vi altså godt, hvad der sker. Nice. Det er altså godt, den dag, jeg vælger at løbe... Hallo, referee. Så kan du så holde op med at løbe der. Ej. Fik vi ikke lige prikket ind i tidsnok. Det er dumt, det der, at jeg ikke fik den afleveret en far i stedet for, men ja. Sådan er det. Kom nu, drenge. We still have the time to do this. Det er sidste. Vi kan stille make it into World Cup. Oh, hvad fanden var det for en takkende bolle der? Skal nok bare lagt den sammen, så også man står med hænderne derinde og ser dum ud. Kom nu. Fanger der. Blev fanget alt for mig i. Kom så ind. Pas dem her. Præcis. Pis godt det der. Ja, det er en flot udskiftning. Kom så. Oi! Hvad fanden var det der? Nej, for helvede, mand. Åh, må vi se den igen? Ja. Det var gået ind for os. Helvede målmand i en stor pis. Hvad laver I? Hvorfor skal I løbe ud og ødelægge det hele for mig, altså? Return pass, Ben Marshall. Marshall. It's one back.
Nå, så kløber de ellers bare. Så skal vi bare hjem og defende. Godt det der, godt defende. Kom så videre på den, på den igen. Skal jeg virkelig selv til at komme hjem og hjælpe os, altså? Jeg gider ikke hjem og hjælpe. Det er ikke mit job. Jeg striker. Jeg mangler bare noget at strike på. Eller med, hedder det nok nærmere. Kom nu. Det er et klassiko, det her, altså. Nej, sætning skulle lige trække og stoppe op der. Okay. Så kaster vi bare langt, når vi skal ud imod. Så ned med ham. På ham, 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 på ham. Godt det der. Og så videre, videre rundt, videre rundt. Så styr på det igen. Kom med, jeg har ikke energien til at løbe langt nok lige nu. Så jeg kan ikke sige, at det er lange, gode løb, jeg egentlig godt vil tage. Kom så, kom så. Bum, bum, bum. Og satans. Jeg har ikke energien tilbage til at løbe så langt der. Så jeg kan ikke tage de der gode, gode dybdeløb, som de, godt, som de prøver at lave til mig der. Jeg ved godt, det mig selv at kalde på det nogle gange, men... Kom nu, vi skal fandme ikke spille uafgjort, men vi skal vinde. Vi har været så tæt på så mange gange. Kom nu, drenge. Hvorfor bliver jeg taget ud? No. Jeg spiller resten af kampen med styring og hele holdet, så gør vi da bare det. Det ser jo fandme alt her udskiftninger. Nå, han synes nok, jeg var for træt. Så har vi taget bedst hende. Han er i hvert fald ikke den bedste. To his bench beforehand, and it was always top heavy with the strikers, so he's got to use the talent. Johnston. That's quick-witted play, but quick movement as well to avoid the slide tackle. Past one defender. Brilliant opening, got to be. He shoots. Oh, yes, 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 yes. Ja, kom her, kom her, modspiller, kom så, se mig løbe, se mig løbe, kom så. Oh yeah, aha, uh-huh. Oh yeah. Jeg tror faktisk, det er en ny feature, de har gjort, det der, man kan simulere med resten, med at spille resten af holdet, det mener jeg ikke, de har gjort før. Interessant. Leon Best, 89-0, 1-0. Desværre kan jeg ikke styre, hvad hedder det, Isle, men vi skal offensivt, eller hvad vi skal, så, ja, yeah, you know. Lo. Ind og hen bolden. Kom nu ind til bolden, ind til bolden. Eller læg det om bag målet og så dum ud. Oh yeah. Okay, nice lys. Det løb der. Lige et lille træk ind i banen, og så lad os bare over i det. Helt op i hjørnet med den. Kom så, ingen gang til. Ingen gang til. Kom så, kom så, kom så, kom så. Showing it's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge. Ej, satans, der blev også bobby. Ej, jeg styrer bedst nu. Det er bedst, det er super bedst, der løber her. Super bedst. Øj, øj, øj. Mm, 2-0. Godt nok havde jeg en dårlig kamp, men jeg er sikker, at det er mod bedst, han spiller ret godt. Det kan være, at han er vores nye talent. Ja, selvfølgelig blev Leon Best man efter match med 2 eller 1. I hvert fald et mål til sidst, så tæt senere vi slutte kampen. Jeg kan ikke huske, om det var med skudt. Det er som sådan også lige meget, vi vandt. Så. Hvem var den, der skudte mål? Det var Leon Best, der skudte mål, eller mig, der skudte, men... Det var Leon Best, der skudte dem på vegne af mig. Ah, men vi ovnede jo den kamp der. Godt, at vi ikke besiddelse, men ellers så havde vi skulle styr på den. Skud 8, skud på mål 6, og de der kun 2 skud, de er ikke engang på mål. Bunderøver, mand. Ja, lad os så lige se her. Ligesom der måske kommer en meddelelse med den spændende. Adam Hendley tilbage. Var han ikke også til sidst? Ja, det var Grant Hendley. Hvorfor hedder alle Hendley? Eller Hendley ting? Fuck it. Det er lige meget. Men det var i hvert fald den her episode, så ja. Vi ses næste gang.